Velkommen til Majmand og Nymand, samtale om Romerbrevet. Vi er kommet til kapitel 12. Med kapitel 12, der begynder der noget nyt. Paulus har i de foregående tre kapitler, 9, 10 og 11, haft et indskud, en parentes på en måde, i sin fremstilling, hvor han har talt om jøderne og Israels folk og deres forhold til evangeliet om Jesus Messias. Og så vender han tilbage til noget, nemlig det kristne menneskes nye liv. Det havde vi også i kapitel 6, 7 og 8, ikke Christian? Jo, det havde vi. Og nu, der var det ligesom det mere principielle. Ja, nu bliver det meget mere praktisk. Nu bliver det meget mere praktisk. Ja. I kapitel 12, 13, 14 og også første del af kapitel 15, der taler Paulus om det nye liv, som vi har fået som kristne, og hvilke praktiske implikationer det får. Ja. Og man kan jo sige, at det hele er faktisk rammet om eller indrammet det samme, fordi Paulus starter med at tale om, at vi skal bringe vores liv som et helligt offer, der er Guds behag. Det skal være jeres åndelige Guds styrkelse. Ja, kapitel 12, eller Guds vers 1. Ja. Kapitel 12, vers 1. Og hvis vi går hen i slutningen der midten af kapitel 15, så taler han jo om, nede for eksempel i vers 9, hvor han er ved at runde det af. Ja. Derfor vil jeg prise dig blandt folkene, jeg vil lovsynge dit navn. Så rammen her er altså lovprisen af Gud i vores hverdagsliv. Ja. De første to vers i kapitel 12, som vi skal se, det kapitel, vi ser på nu, står på en måde som en form for overskrift for det her afsnit om det praktiske kristenliv. Jeg tror, jeg vil læse det. God idé. Så formaner jeg jer, brødre, ved Guds barmhjertighed til at bringe jeres legemer som et levende og helligt offer, der er Gud til behag. Det skal være jeres åndelige Guds tjeneste. Og tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved, at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje, det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Så formaner jeg jer, siger han. Formaningen kommer nu. Det er jo typisk for Paulus, at han sådan til sidst i sine breve, så har han den formanende del. Ja. Og det er jo lidt interessant her, han siger, det er ved Guds barmhjertighed. Ja. Fordi hvis man går op i afsnittet lige inden, så omtalte han jo frelse oppe i vers 31 og 32 som at finde barmhjertighed. Ja. Finde Guds barmhjertighed. Den frelse har fundet Guds barmhjertighed. Og nu siger han, på baggrund af den, der formaner jeg jer nu til det her. Ja. Så fortegnet for formaningerne, det er Guds barmhjertighed. Ja. Det er ikke pisken. Nej. Det er Guds godhed. Det er, nu har Gud været god mod os. Ja. Så lad os leve i overensstemmelse med det. Ja. Og hvor pointen er jo, at vi skal leve Guds behag, og det skal være en åndelig Guds tjeneste. Ja. Det interessante er jo, når man læser 12, 13 og 14, så er det jo meget praktisk formening. Det er noget med, hvordan man indbyrdes. Det er noget med, hvordan man er i forhold til staten. Ja. Det er noget med, hvordan man er overfor dem, der er ordentligt svage. Dem vender vi tilbage til. Ja. Det er jo sådan meget praktiske ting. Ja. Og de praktiske ting, det er vores ære af Gud, når vi lever det ud. Ja. Så når der står det her med at bringe jeres legemer som et levende og helligt offer, der er Gud til behag, det er jeres åndelige Guds tjeneste, det lyder meget abstrakt. Ikke? Ja. Også det er som at vores liv er sådan en form for tempelliv, hvor Gud bliver æret gennem vores ofre, vores lovprisning osv. Men når vi så læser videre og finder ud af, hvad betyder det rent praktisk, så handler det simpelthen om hvordan vi lever vores liv i vores relation til andre mennesker osv. Lige præcis. Det er sådan lidt ikke så meget det, der foregår i gudstjenesten her. Det er i lige så høj grad det, der foregår udenfor, der er tale om i de her kapitler. Ja. Så bruger han det? Nej. Jamen, det er en lille detalje, fordi han siger det her med, at vi skal bringe vores legemer som et levende og helligt offer. Ja. Det er lidt interessant, da vi startede på den her gennemgang, der havde vi jo kapitel 1. Ja. Og der talte Paulus om nogen, der var under dom. Ja. Og der talte han jo om, at de vandede deres legemer. De levede på tværs af Guds vilje, og de vandede deres legemer. Ja. Nu taler han om, at vi skal bruge vores legemer ikke til vandære, men til at ære Gud med. Ja. Så der er sådan en ny virkelighed på baggrund af evangeliet, som nu bliver skrevet ud. Og det er samtidig et ret, med betoning af legeme, så er det også ret praktisk. Ja. Den måde. Men jeg har også tænkt på, Christian, når der står, at I skal bringe jeres legemer
som et levende helligt offer, så er det vel også legemet som et udtryk for hele jeres liv, ikke? Ja, jo. Okay. Altså, det er alt det, I nu er. Ja. Altså ikke kun den fysiske krop, også vores så at sige, intellektuelle kompetencer og sociale kompetencer og alt det der. Hele jeres liv der skal sammenfattet stå, i legemet. Ja, der skal stå åndelig gudstjeneste, eller til Guds ære. Til Guds ære, ja. Altså, der var jo de her gamle kirker, hvor man skrev soli deo gloria, altså Guds ære alene. Ja. Det stod over kirker, ja. Og det kan man sige, det er det, der skal stå over vores liv. Ja, i alle facetter. I alle facetter, ja. Og så anden del af det her intro, der siger han så, tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle. Ja. Og det han jo dermed antyder, det er jo, at det her liv, som vi nu, det nye liv, vi skal leve, det er et liv, der leves for en stor del på udebane. Ja. Nemlig i denne verden, forstået som menneskeheden, som er på afstand af Gud, der skal vi leve til Guds ære. Ja. Og der er to elementer i det, ikke? Det ene, det er ikke at tilpasse sig, og det andet, det er at blive forvandlet. Ja. Og tilpasning er jo at tilpasse sig den måde, verden lever på. Ja. De værdier, som verden lever med. De praksiser, som verden lever med. Det er det, han siger, det skal I ikke tilpasse jer. Ja, men det skal jo forstås rigtigt, ikke? Ja. For betyder det for eksempel, at fordi at man er begyndt at, for nogle år siden at bruge mobiltelefoner, nej, så skal kristne ikke bruge mobiltelefoner? Nej. Eller når man læser, skal have det lidt mere kvalificeret? Ja, det handler jo meget på, i det her afsnit, når man læser andre hos Paulus, så handler det meget om den etiske del. Ja. Altså at leve etisk, så det svarer ikke til Guds, ikke til verden, men til Guds rige. Ja. Og der, hvor de to kommer i konflikt, altså verdens etik og Guds etik, der må man vælge Guds etik. Så når der står jo ikke nogen steder i etikken, at vi ikke skal bruge mobiltelefoner. Nej, nej. Så tilpas jer ikke denne verden. Det handler om, om moral og etik. Det handler også om menneskesyn, ja. Om verdensbillede, om at leve som mennesker, der er overbevist om og tror på, at Gud findes, ja. Og at Gud, så at sige, har noget at sige ind i vores liv. Ja. Og så den her modkultur, som det jo på en måde er et udtryk for, tilpas jer ikke denne verden, det er ikke en teknologisk modkultur. Nej. Eller på den måde, heller ikke nødvendigvis. Den er mere grundlæggende. Ja. Og vi skal passe på ikke at komme til at gøre den til noget overfladisk. Ja. Og den er heller ikke i og for sig en kulturel modkultur, entydigt i hvert fald, vel? Nej, det kan den være, men det går på de værdier, vi har fra Gud, at leve i pagt med dem, også selvom det er i modstrid med det, vi oplever i øvrigt i vores samfund. Og hvis man lige kigger i teksten, så siger jo, at det her sker ved, at sindet fornyes. Ja. Altså, det kommer indefra som en ny vurdering, en ny evne, en ny gave til at vurdere verden i Guds lys. Altså i starten af brevet, der talte han jo om, at det her sind her, det blev formørket. Ja. Nu skal det forvandles og fornyes, så det lærer at høre Guds hjerteslag. Ja. Og det betyder, at han på en måde tænker, I har fået et indre kompas. Ja. Et nyt indre kompas, ja. Som handler om, at I har mødt Jesus, I har Kristus bor i jeres hjerter, som vi mødte i kapitel 8, ikke også? Ja. Og I har mødt evangeliet, og nu skal I leve i overensstemmelse med det i den her i det her samfund, som I er en del af. Ja. Ja. Og så gør han jo det, han faktisk forklarer, han siger, at I skal skønne, hvad der er Guds vilje. Ja. Og så giver han jo tre ord på, hvad den vilje er. Det er det gode, det der behager ham, det er det fuldkomne. Ja. Det er sådan de tre stikord. Men hvad er forskellen på det? Det kan være lidt svært at se. Og jeg tror, at Paulus, jeg er ikke sikker på, at Paulus meget tydeligt vil det her er det gode, det her behager Gud, det er fuldkommen. Jeg tror, pointen er, at de her forskellige udtryk for samme sag. Ja, det er tre vinkler ind på det her nye liv. Og så kunne man jo spørge sig selv, hvad er så det gode? Mm. Hvad er så det fuldkommende? Hvad er det, der behager Gud? Mm. Og der tror jeg, at tanken er, at resten af kapitel 12, 13 og 14, der skriver Paulus sådan set ud, der formulerer Paulus, hvad det gode er. Ja. Det gode, når han taler om modgaver, det gode, når han taler om livet efter Guds vilje, osv. Så det, resten af
Romer var på nær afslutningen, er en udskrivning af, hvad er det gode. Ja. Jeg synes også, vi skal tage med os, at han taler om, at sindet fornyes, så I kan skønne, ja, at der er Guds vilje. Ja. Der er jo en lang række situationer, vi kommer ud for som kristne mennesker, hvor at vi ikke bare lige kan slå op på side et eller andet i Bibelen, og så får vi svaret på, nej, hvordan vi skal gøre, men hvor det beror på et skøn. Ja, der er bare lige en hage, for jeg er, ja, ikke helt overbevist om, at skøn er en god russel. Nej, okay. Jeg tror simpelthen, bedømme, hvad der er Guds vilje. Ja. Og sådan er, selvfølgelig vil der komme nogle skøn, men Paulus' pointe er jo her, vi har jo det gode, som målstokken. Ja. Og det er klart, så vil der være nogle vurderinger, vi ser forskelligt på. Ja. Men helt grundlæggende, målstokken er objektiv. Mm. Det er det gode, vi går ud. Ja. Og så kan vi have svært ved nogle gange at sige, hvad er lige det gode her? Ja. Men der er en objektiv bedømmelse, en objektiv, ja, standard. Ja, vi har noget at måle ud fra, så at, ja, sige. Ja. Og man må også sige, jo, vi skønner forskelligt. Men man kan godt overveje på højrefløjen i Danmark, hvor forskellige er vi dybest set, når det handler om etik. Der er nogle få temaer, vi godt vil kunne, men der er alligevel sådan langt på vej. Ja. Mange steder, hvor vi vil bedømme ens. Jo, men der kan være mange situationer også på en familie eller på en arbejdsplads, eller hvordan håndterer jeg det her på den bedst mulige måde i pagt med det, at jeg er Jesu disciple. Og der har vi brug for at bedømme, og der har vi nogle objektive kriterier, vi tager med os, nogle pejlemærker, og så inden for dem, der navigerer vi med vores liv. Ikke? Og der tror jeg også, vi må have lov at sige, jamen, ånden bor i os, og ånden hjælper os med at dømme og bedømme og skønne. Ja. Altså, den vinkel er der også i det. Så efter den her åbning med, at der står til Guds ære over hele vores liv, ikke også? Så tager han fat i det her med nådegaverne i menigheden, som der står som overskrift her. Og det første, han tager fat i, det går lidt på, hvordan vi skal se på os selv. Ja. Selvbilledet, kan du sige. Ja. Jeg tror lige, jeg vil læse det. I kraft af den nåde, jeg har fået, siger jeg til hver eneste af jer, have ikke højere tanker om jer selv, end I bør have, men brug jeres forstand med omtanke, end hver efter det mål af tro, som Gud har givet ham. Hvad er det, Paulus vil have sagt her? Ja, det har jeg også tænkt på. Jeg tror, der kan være to ting i det. Hvis vi lige kigger på den nære kontekst, eller den nære sammenhæng, så har han jo lige haft fat i det her med jøderne og hedningerne. Og der havde han jo fat i det her oliventræ, hvor der var nogle grene, der blev brækket af, og nogle andre, der blev sat ind. Og så sagde han jo faktisk til dem oppe i vers 20 til hedningerne. I kapitel 11. I kapitel 11, vers 20. Vær ikke overmodige, men frygt. Altså, de skulle ikke få en overvurdering af dem selv, en selvovervurdering. Ja. Og jeg tror faktisk, det er noget af det samme, der ligger her. Ja. Hvis man så læser starten af 1. Korintherbrev, så var der også nogen der på grund af visdom i Korinth havde fået en selvovervurdering. Mm. Så det handler om at opøve sig i at have et bibelsk selvbillede. Ja. Og det er jo dobbelt, fordi det handler om på den ene side ikke at glemme, at vi er skabte væsener. Vi er faldet, vi er skabte, vi er genløste. Mm. Hvis vi glemmer, at vi er skabte, så kan vi komme til at tænke meget, meget negativt om os selv. Ja. Hvis vi glemmer, at vi er syndere, så kan vi komme til at tænke meget højt om os selv. Ja. Og hvis vi glemmer, at vi er genløste og frelste, så glemmer vi at se os som dem, Gud elsker. Ja. Og vi skal have alle tre aspekter med. Mm. Og ellers så kan vi komme til at få det der enten overvurdering eller undervurdering. Ja, for det er jo interessant, han skriver her, have ikke højere tanker om jer selv, end I bør have. Ja. Og det rejser jo spørgsmålet, hvad er det så for nogle tanker, vi bør have om os selv, ikke også? Og det er vel dybest set de tanker, som Gud har om os. Ja. Og det er vel øvelsen for et hvert kristen menneske, ligesom, og det har vi jo fået skriften først og fremmest til, at se og lytte os ind til, hvad er det Gud, hvilke tanker er det Gud gør om mig? For det er sådan set de tanker, vi bør gøre om os selv.
Så tænkte jeg på, Christian, der står her, når han så skal adressere det, men brug jeres forstand med omtanke. Ja. Det får mig til at tænke på, at det med at have højere tanker om sig selv, end man bør have, er det sådan, at det ligger lidt tættere for hos dem, der de kvikke, dem der er dygtige, dem der har scoret de høje karakterer i skolen, dem som er sådan lidt brainy. Det er klart, der ligger en udfordring i, at man kan meget nemt, hvis man er intellektuel, så kan man meget nemt komme til at se ned på dem, der ikke er lige så kvikke. Mm. Og den der se ned på dem, der ikke er lige så kvikke, kan man komme til at tage med ind i Guds menighed. Ja. Og så kommer det der om, han forstår ikke skriften så godt, eller han kan ikke græsk, eller sådan, det er lidt synd for ham. Ja. Og der siger bare sådan, I står lige over for Gud, og I skal se jer selv med Guds ansigt, eller med Guds øjne. Og der er pointen, når du står ved Guds øjne, Gud ser på dig, så er det væsentligt jo ikke, om du kan nogle græske udtryksord, eller du ikke kan. Nej. Men han siger også en ting her. Ja. Det er ligesom om, han adresserer de kloge i menigheden. Ja. Ikke? Så siger han til de kloge i menigheden, ja, brug jeres forstand med omtanke. Ja. Man kan åbenbart gøre det uden omtanke, ja, så man kommer til at trumle andre osv. Ja. Og jeg tror så, men det kan jeg ikke bevise, det ved jeg godt. Vi kommer hen i kapitel 14, hvor vi har nogle stærke og svage. Ja. Hvor de stærke lige præcis kommer til at trumle de svage. Og fordi de bruger deres forstand uden omtanke. Lige præcis, og jeg kunne godt forestille mig, at det er det, Paulus allerede her lidt ligger op til at tage fat på den problemstilling. Ja. Så kommer han til det her billede med legemet, som han også bruger i 1. Korintherbrev kapitel 12, sammenligner menigheden med et legeme. Ja. Og nådegaverne i den sammenhæng. Og vi har det fra vers 4, ikke også? Jo. Ligesom vi alle er et legeme, men mange lemmer, alle med forskellige opgaver, således er vi alle et legeme i Kristus, og hver ser hinandens lemmer. Og så taler han om nogle af de forskellige nådegaver i det følgende. For så vil jeg godt lige gribe lidt fat i den der legemstange. Ja. Den bliver meget mere udfoldet i 1. Korintherbrev. Kapitel 12. Men jeg tror, når Paulus har den, det er jo et genialt billede, sådan set, fordi det kan bruges til flere ting. Ja. Og i Paulus' brug, ikke så meget her, men man kan godt lige fornemme den lidt, der er der en dobbelthed. Fordi legemet signalerer jo en enhed. Mm. Altså legemet, det hænger jo ligesom sammen fra top til to. Ja, ja. Og det fede ved et legeme er jo, det en del af legemet kan, det kan jeg. Ja. Lad os nu lige antage, at jeg kunne spille klaver. Det kan jeg ikke, men lad os nu lige antage, at jeg kunne. Så vil jeg jo ikke sige mig selv, mine hænder er gode til at spille klaver. Mm. Så vil jeg sige, at jeg er god til at spille klaver. Ja. Det en kan, det kan alle. Ja. Det er jo fidusen med legemet, den enhed. Samtidig så er det jo også en forskellighed. Mm. Altså, vi er forskellige, der er forskellige dele, og det er nødvendigt med forskellighed. Mm. Altså, hvis det hele var hånd, eller hvis det hele var øre, eller hvis det hele var noget andet, så ville det ikke fungere. Ja. Det er den anden ting. Og den tredje ting, som man tager fat i, hvis vi lige hopper igen, tager med i 1. Korinther 12, det er, at synlighed og vigtighed hænger ikke nødvendigvis sammen. Mm. Har du nogensinde set dit hjerte, sådan in real life? Nej, jeg har kun mærket det. Ja, men du har ikke set det. Det er usynligt, ikke? Ja. Men det er jo vigtigt. Ja. Hvorimod hånden, jo, den er vigtig, men altså, røg den af og blev amputeret, så kunne jeg godt leve uden. Ja. Men jeg kunne ikke leve uden hjerte. Ja. Så der er også den pointe om legeme, at synlighed og vigtighed går ikke nødvendigvis hånd i hånd. Ja. Ja. Nu her i kapitel 12, for nu har du mest været i 1. Korintherbrev. Ja, jeg har faldet i legeme. Ja, jamen, det er rigtigt. Men her i kapitel 12, der er han meget optaget af, på en eller anden måde, hvordan vi forvalter vores nådegaver. Ja. Og han siger, at vi har forskellige nådegaver, alt efter den nåde, vi har fået. Ja. Og så kommer han ind på forvaltningen, hvordan vi forvalter de nådegaver, de evner, som ånden har givet os, ja, på en eller anden måde til at tjene med i menigheden. Ja. Hvad ligger der i det udtryk, at vi har forskellige nådegaver, alt efter den nåde, vi har fået? Det er sådan et lidt specielt udtryk. Ja, ja, det er fordi Paulus kan bruge noget og nådegave på to forskellige måder. Ja.
Hvis vi lige starter med ordet nådegave, så kan det jo bruges om den her udrustning. Ja. Men vi skal ikke længere tilbage end til kapitel 6 i Romerbrevet. Mm. Kapitel 6, vers 23, hvor han simpelthen sagde, at syndens løn er død, men Guds nådegave er evigt liv ja. I Kristus Jesus. Ja. Så altså nådegave kan bruges om frelsens litterat. Ja. Men så kan den også bruges om udrustning. Ja. Og når han sætter den om den som en udrustning, eller som nåde og som nådegave, så er det fordi, det er givet af Gud. Det er virket af Gud. Ja. Det er ikke virket af os selv. Okay. Det er den ene ting. Og den anden ting, det er, at når man så læser dem igennem, så viser det sig, at de her nådegaver, de har sådan meget praktisk karakter i forhold til menigheden. Ja. Den, der har profetisk gave, skal bruge den i overensstemmelse med troen. Altså, bruge den i menigheden. Den har en tjeneste, skal passe den tjeneste. Altså, der er en meget praktisk dimension i de her nådegaver. Den, der formaner, skal gøre det. Altså, skal passe formaningen. Og den, der er forstander, skal være det med iver. Ja, yes. Det er lige til mig, hva'? Det er lige til dig, ja. Der har vi igen den der praksis, altså det handler jo ikke så meget om at sidde derhjemme og tænke, at jeg er forstander, men det er at udføre forstanderhverv, ikke? Mm. Jeg tror nu, lige her, der tror jeg ikke, han tænker på højskole, der tror jeg, han tænker på menighed. Men ved du, hvad jeg har tænkt, Christian, når jeg har læst de her steder fra vers 6 og frem? Så tror jeg også, at Paulus adresserer nogle fristelser, som kan knytte sig til de særlige nådegaver. Ja. For eksempel, når der står i vers 6, den, der taler profetisk, skal bruge den i overensstemmelse med troen. Ja. Så tror jeg, at der har været nogen i menigheden, der fik sådan nogle profetiske ord ved ånden, du ved, sådan at sige sådan indskydelser fra ånden, som de gav i menigheden som profetiske ord. Så er Paulus op på, okay, hvis du har den gave, så skal du sørge for, at det, du siger, er i overensstemmelse med troen, forstået som troslæren. Ja, lige præcis. Fordi det kan være en fristelse i den profetiske tjeneste, at ens egne indskydelser kommer til at løbe af med en på en eller anden ja, måde. Helt enig. Og sådan kan du se, den, der har en tjeneste, det er måske sådan en praktisk tjeneste i menigheden. Hvad er fristelsen der? Det er måske, at man er lidt doven, eller man ikke gør det. Skal passe sin tjeneste. Ja. Den, der underviser, skal passe sin undervisning. Hvad vil det sige? Det er jo sådan nogen som os. Husk at forberede jer. Ja. Lad være med at møde uforberedt op. Ja. Gør det ordentligt, osv. Ja. Den, der formaner, skal passe sin formaning, fordi man måske virer udenom, eller sådan, ikke? Ja. Og forstanderen skal ikke være doven, men skal være det med iver. Og så er der den, der noget gav til at give. Så sørg for at give rundhåndet. Ja. Ikke fedtet. Når du nu har den tjeneste, så sørg for at give rundhåndet, osv. Og jeg tænker, at det, der ligger bag det her, det er simpelthen, at der til de forskellige nådegaver knytter sig særlige fristelser. Ja, det kan jeg meget godt følge dig i. Ja. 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 Man kan sige, det er den vinkel, der særlig er på nådegaverne her. Andre steder taler Paulus og betoner andre ting med nådegaverne, ligesom du har nævnt fra 1. Korinther på kapitel 12. Men her der er det den der fristelsesdimension, der sådan ligger nedenunder. Ja, det tror jeg. Ja. Det tror jeg. Det kan jeg meget godt følge dig i. Så kommer vi til vers 9, og fra vers 9 til vers 21, resten af kapitel 12, der er det ligesom om, at der skifter han fokus lidt, ikke også? Ja. Hvor vi nu har haft noget om nådegaverne, de forskellige tjenester i menigheden, så bliver det fra vers 9 til 21, det handler rigtig meget om i relationerne. Ja. Vi er blevet kristne, menigheden i Rom er blevet kristne, og de har fået et nyt liv, og nu skal de leve det liv til Guds ære, og det har så også betydning i deres relation til andre mennesker. Ja. Og må jeg lige sige en enkelt ting. Hvis vi lige ser vers 9, så siger han der, efter den første sætning, der siger han, afsky det onde, og hold jer til gode. Mm. Og så nede i det vers 21, der siger han, lad dig ikke overvinde af det onde, men overvind det onde med det gode. Ja. Så vi har altså en ramme i vers 9 og i vers 21, der handler om, hold jer fra det onde, gør det gode, og så kan man sige, hvad betyder det? Jo, og så kommer hele den her lange udfoldelse. Så sat ned på en kort formel, så er livet i relationen, i de forskellige relationer, vi er, det er, lev som Guds menneske til Guds ære, ved at holde jer til det gode, og ved at afstå fra det onde i jeres relationer. Og nu skal I høre, hvad det betyder i praksis. Og så synes jeg, det er interessant, Christian, at endnu før det, den ramme, endnu før det, så det første ord, han siger, det er, kærligheden skal være oprigtig. Ja. Og dermed så sætter han sådan set et ord, ligesom Jesus også gør i øvrigt, ikke også? På hvis vi skal samle det hele i et ord. Ja. Hvordan
skal vi leve som Guds børn? Hvordan ønsker Gud, vi skal leve som hans børn? I oprigtig kærlighed. Ja. Og det jo, tror jeg, var en meget, meget vigtigt for Paulus. Altså, vi har det her. En kærlighed skal være oprigtig. Ja. Kommer vi over til kapitel 13, så opsummerer Paulus jo alle budene ned i vers 9, som du skal elske din næste som dig selv. Ja. Går du over i 1. Korintherbrev, så har du det her i kapitel 13, den her lange beskrivelse af, hvad kærlighed er. Ja. Og går du over i Galaterbrev kapitel 5, ja, der nævner Paulus åndens frugter. Ja. Og den første frugt, han nævner, det er kærlighed. Ja. Så det er altså sådan helt grundlæggende dimension hos Paulus. Ja. Så dybest set, livet efter Guds vilje, det er et liv i kærlighed. Ja. I oprigtig kærlighed til de mennesker, som vi nu lever sammen med. Både i menigheden og uden for menigheden. Ja. Som hovedvægt nok er ind i menigheden her. Ja, primært. Helt klart. Så er der den udfordring, at vores kærlighedsbegreb er jo meget følelsesorienteret. Hvorimod det, Paulus ligger op til her, det er et meget praksisorienteret kærlighedsbegreb. Ja. Man elsker ved at handle. Ja. Man elsker ved at afsky det onde og holde sig til gode. Ja. Det er ikke så meget en følelse som din handling. Ja. Hvis vi skal prøve at lave nogle nedslag her, Christian, i vores relationer, så kan vi jo starte med vers 10. Være hinanden hengivende i broderkærligheden, der har vi det her med kærligheden igen. Der synes jeg nu alligevel, han har lidt med følelserne hengivende. Ja. Hengivende, ikke bare formelt, men hengivende. Giver hen i det, ikke? Det er jo en pointe for Paulus her, at det her må ikke bare være en ydre dimension. Der skal være en indre dækning også. Ja, ja. Men så bruger han det udtryk, som jeg synes er lidt sjovt. Han siger, kappes om at vise hinanden agtelse. Ja. Hvad er det? Jamen, Paulus sætter jo faktisk flere steder om, at vi skal sætte hinanden højt. Sæt i Filipperbrevet, der siger han simpelthen, sæt hinanden højere end jeg selv. Ja. Altså, og løfte den anden frem. Ja. Og det tror jeg faktisk, vi kan meget nemt komme til at træde på folk ned, fordi så kommer vi selv frem. Ja. Men her der siger han, løft hinanden frem. Ja. Kappes om det. Ja. Ha en konkurrence om, så at sige, at løfte den anden frem. Ja. Så den siger, at det kristne fællesskab skal være et sted, hvor vi ikke holder hinanden nede, men hvor vi løfter hinanden frem. Ja. Giver hinanden plads. Ja. Trækker og hjælper hinanden frem. Ja. Ja. Så kunne vi måske springe ned til vers 12, der står... Ja, jeg vil lige have en pointe med fra vers 11. Det er i orden. Fordi midt i alle de der praktiske formaninger, Vær ikke kløvende i jeres hiver, vær brændende i ovnen, så siger han der, salve af salve, tjen Herren. Ja. Midt i alle de der praktiske, så kommer sådan, tjen Herren. Ja. Jeg tror, det er den der tanke igen om, at vores gudstjeneste er vores hverdagsliv. Ja. Og at når i det, vi gør over for vores brødre og søstre i menigheden, for eksempel ved at vise dem agtelse og løfte dem frem, der tjener vi Herren. Lige præcis. Der tjener vi Herren. Så står der i vers 12, der kommer ligesom sådan tre formaninger. Ikke? Vær glad i håbet, udholdende i trængsel, vedholdende i bønden. Det er som om, der er en forbindelse mellem håbet, trængslen og bønden på en eller anden måde. Altså håbet og trængslen kommer ikke bag på os. Nej. Kapitel 5, der havde vi jo den her kæde med håbet, der lever i trængslen. Ja. Og vi havde også kapitel 8, der var også den kobling. Ja. Så det kommer ikke bag på os. Men det interessante er her, bønden. Ja. Det er jo som om, Paulus her tænker sig, at midt i håbet, midt i trængslen, der må vi have lov til at bede, fordi det er vores forbindelse, det er en livsnæve, midt i bøvlet. Bed i bøvlet. Ja, bed i bøvlet, ja. Jeg synes også, det er værd at lægge mærke til, at han siger, vær vedholdende i bønden, fordi det, der jo kan ske, det er jo, at når vi er under pres, så er der en naturlig bøn, men så kan der også være et element i det med at blive vedholdende. Mm. Ikke at stoppe. Ja. Det kan være nemt nogle gange at sige til nogen, om jeg vil bede for dig, ikke også? Hvad betød det så lige? Hvis man huskede det, så blev det måske til én gang, ikke? Ja, Men der er en betydning i den vedholdende bøn. Ja. Og der kan man jo overveje, hvis man lover en sådan kontinuerlig bede for vedkommende, skal det stå i kalenderen? Ja.
så det popper op. Ja. Så det bliver til vedhold. Ja, så det, ja. Ja. Så er der det her med at hjælpe de hellige. Ikke? Vær med til at hjælpe de hellige, vers 13 her, når de har behov for hjælp. Ja. Det tror jeg har en meget konkret anledning. Ja. Fordi da Paulsen sidder og skriver brevet i Korinth, ja. Han har lige været i gang med i hele Lilleasien og i Grækenland, ja. Der har han været ved at lave en indsamling, ja. Som ved at være færdig, som skulle hjælpe de hellige i Jerusalem. Ja, som var fattige. Ja, lige præcis. Så nu siger han, I skal sådan set gøre det samme. Ja. Han kom lidt tilbage til senere, men allerede her siger han, I skal leve, så hjælper de hellige. Men, og det han jo på et mere overordnet plan lægger op til, det er, at vi i den kristne menighed lever gavmildt med hinanden, ja. Generøst. Ja. Det kan handle selvfølgelig om økonomisk hjælp, men det kan også handle om alt muligt anden hjælp. Ikke praktisk hjælp, ja. Alt muligt, ja. Godt. Så siger han også, læg vægt på at være gæstfri. Ja. Gæstfrihed, det ord, der oversat, betyder jo egentlig fjendekærlighed, ikke? Ja, ja. Eller kærlighed til en fremmed. Ja, til fremmed ja, kærlighed, fremmed ikke? Kærlighed, ja. Og det, han betoner det, han siger, læg vægt på det. Ja, ja. Læg vægt på det. Den kristne menighed som et sted, hvor vi ikke kun bare ligesom dyrker fællesskabet med klikken, men er åbne ja. og lader andre komme ind ja. Og få del i vores fællesskab. Ja. Og vi ved jo også, at der var ikke kristne med i de kristne fællesskaber. Ja. Det har vi jo antydning af rundt omkring i nyheden, men ja, de var der også. Ja. Jeg tænker, det er en vigtig ting også i etablerede kristne fællesskaber, ja. Hvor man måske har kommet med de samme mennesker i mange år, måske årtier faktisk, ja. I den samme menighed. Måske endda været i den samme smågruppe, bibelgruppe eller noget i mange, mange år. 10, 15, 20 år, ja. Og så ligesom huske gæstfriheden, ikke? Ja. Altså at sige, jamen vi er klar til også at lukke nye ind, som står og ikke er en del af et fællesskab. Det kristne fællesskab må jo ikke blive en lukket klub. Nej. Det må ikke blive sådan noget, som kun er for de få, og som man skal ja. Være speciel for at komme ind i. Det er jo netop lige præcis en åben, ja. En åben klub. Ja. Læg vægt på det, siger han. Ja. Ja. Og jeg tror, når han siger, at vi skal lægge vægt på det, så er det jo fordi, hvad er det, vi møder hos Gud? Ja. Det er jo gæstfriheden. Ja. Det er jo Guds generøse gæstfrihed. Jævnfør Jesu skønne ord. Den, som kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort det. Ja. Jeg kan også godt lure på, der var jo nogle religiøse samfund, hvor man skulle have sådan en speciel kompetence for at kunne være med. En eller anden speciel gnosis eller eller andet. Indvielser. Indvielser. Og nej, det kristne fællesskab, det er åbent for dem, der kommer med. Ja. Så har han sådan en velsignelseord, som næsten lyder lidt fra bjergprædiken af i vers 14. Ikke? Velsign dem, der forfølger jer. Velsign og forband ikke. Det er jo noget om vores attitude over for dem, som har et eller andet imod os. Ja. Og som vi oplever som en, kan også opleve som en trussel. Ja. Ja. Og det han siger der, det er, lad være med at forbande dem, lad være med at, og det kan måske også handle om at bare tale ondt om dem, mod dem. Ja. Velsign. Tal godt om. Velsign, ja, tal godt om. Ja, det er vel også bønden, der er med, det er ikke også? Det tror jeg. Og det er jo, sådan er jo, at den modsatte reaktion ligger jo lige for. Det ligger ikke? lige for. Når der er en eller anden, der generer mig, så kan jeg meget nemt komme til at generere igen. Ikke? Det bedste forsvar er et angreb. Ja, lige præcis. Og sådan er det jo i dyreverden. Ja. Men vi er ikke dyr, vi er mennesker. Og vi er Guds mennesker. Ja. Så, og der er jo mange små sådan ting her sådan i det relationelle. Ikke? Så vers 15. Glæd jer med de glade, græd med de grædende. Ja. Det, der vel også ligger i det, det er at våge at lade de andre situation komme så tæt på mig, at jeg selv bliver berørt af det. Ja. Bliver berørt af deres glæde, men også bliver berørt af deres smerte. Ja. Og det kræver faktisk en eller anden form for fornemmelse for den anden. Ja. Altså fornemmelse. Ja. Hvor er den anden henne? Ja. Empati. Så fortsætter han i vers 16. Hold sammen i enighed. Stræb ikke efter det høje, men hold jer til det lave.
og stol ikke på jeres egen klogskab. Det er som om, at det minder lidt om det der med ikke at have højere tanker om sig selv. Ja, jeg tror faktisk, det er den samme igen, bare i en lidt mere konkret form her. Jeg tror, det er den samme grundtank, der ligger bagved. Ja. Når han siger, stræb ikke efter det høje, men hold jer til det lave, er det så en generel advarsel mod, at kristne skal have ambitioner, faglige ambitioner? Eller hvordan skal vi forstå det, Christian? Nej, hvis vi lige holder fast i sammenhængen, så han starter med at sige, hold sammen i enighed. Ja. Og det virker som om, det her det er et problem, som har været med til at få menigheden til at på en eller anden måde at gå op i livningen. Mm. Og det lugter jo meget af den der problematik med dem, der slår ned på hinanden der i kapitel 11. Og jeg tror, det er dem, han er fat i endnu en gang. Fordi han siger, hold sammen i enheden. Det er det, der er problemet. Det er ikke at have ambitioner, men det er at have ambitioner, hvor de ambitioner, jeg har, er med til at splitte menigheden, eller splitte fællesskabet. Ja. Okay. Og så fortsætter han i det der med spændingerne, ikke også være 17. Gengæld ingen ondt med ondt. Tænk på, hvad der er rigtigt over for alle mennesker. Der er hævnen, det kommer vi også til, at afstå fra hævn, det kommer lige om lidt igen. Men her, der er det mere det der med, tænk på, hvad der er rigtigt over for alle mennesker. Ja. Eller som der ordet står, hvad der er godt over for alle mennesker. Det er den der godhedstråd, der går igen. Ja, ja. Hold jer til det gode, tænk over, hvad der er godt over for alle mennesker. Ja. Og det betyder ikke bare for dem, som er mine nærmeste, men over for alle. Ja. Vi kan ikke begrænse det med at leve godt med andre mennesker til min nærmeste, min familie, mine nærmeste venner, klubben osv. Den breder han meget ud her. Så her kan du sige, der er et kald til menigheden i Rom, og i virkeligheden til alle kristne menigheder, om at gøre godt, også ud over deres eget fællesskab. Ja, det er nemt. Ja. Så kommer der en vigtig sætning i vers 18, ikke? Hold fred med alle mennesker, om det er muligt, så vidt det står til jer. Ja, det er jo sådan en dobbelt formulering, han har, fordi først siger han, hold fred, og så putter han to formuleringer på, ikke? Hvis det er muligt, og så vidt det står til jer. Ja. Og det Paulus siger her, det er, jeg er godt klar over, at der kan være nogen, der skaber ufred, som du ikke er herover. Mm. Men det, som jeg tænker, det, som jeg prøver at praktisere ud fra det her, det er at sige, hvis der er nogen, der vil være uvenner med mig, så skal det komme fra dem. Ja. Det må være udgangspunktet. Ja. Det må være at omsætte det, han siger her. Ja. Og hvis der er nogen, jeg er uvenner med, så bliver jeg nødt til at gå hen og prøve at reparere op. Åbne op. Ja. Det er også det her med at række hånden ud. Ja, række hånden ud til samtale, til at finde hinanden. Ja. Hvis nogen så slår hånden af, men så vidt det står til dig. Ja. Og det kan være på en arbejdsplads, det kan være en familie, det kan være i et forhold til en nabo, eller hvad som helst, ikke også? Du skal leve sådan, at du kan sige, okay, det her fjendskab her, eller den her uoverensstemmelse, jeg har gjort alt, hvad der står i min magt, for at komme over broen og få hele broet der. Så fortsætter konfliktstoffet, det her med konflikt fra vers 19, ikke også? Der står, tag ikke retten i egen hånd, mine kære, men giv plads for Guds vrede, for som der står skrevet, hævnen tilhører mig. Jeg vil gengælde, siger Herren. Ja. Jeg tænker, det som er tanken her, det er vel egentlig afstå fra hævnen. Ja. Er der begået en uretfærdighed mod os, og det tror jeg, at mange kan komme ud for, i lille målestok eller stor målestok. Ja. Så det der med hævn, at det hævnen hører Herren til. Ja. Det kan godt være, at der kan være en følelse af en hævntrang, ikke også? Ja, ja. Men så at overlade hævn til Herren. Ja, det er dit bord, Herre. Det tager jeg mig ikke af. Ja. Og så tror jeg faktisk, at den hævn kan komme på flere måder. Ja. Det er jo lidt interessant, når vi nu skal have kapitel 13 næste gang. Der siger han jo det her med, at de her skal lade Guds ramme. Myndighedernes opgave er blandt andet at lade Guds vrede ramme. Ja. Så der har du hævnen i en dimension. Ja.
Samtidig har vi jo tidligere bare haft, at på dommedag skal du til regnskab. Ja. Og der kommer hævnen så i en, ja, en mere ultimativ, ja, version. Men det er overlagt til Herren. Det er ham, der, ja. Altså, det er ikke selvtægt, det er ikke, nu har han gjort et eller andet mod mig, og så næste gang jeg får mulighed for det, så er det mig, så losser jeg ham over skinnebenet. Nej, lige præcis. Tværtimod siger han jo i vers 20, hvis din fjende er sulten, så giver han noget at spise, og hvis han er tørstig, så giver han noget at drikke. Ja. Der vil være mange krige, der ikke blev udkæmpet, både af de store krige, ja, men også af de små personlige, ja, ja, krige, ja, hvis vi kunne efterleve det der. Ja. Og så har han et udtryk der til sidst i vers 20, som er sådan, som vi skal lige have snakket om. Ja, det skal vi have snakket noget om. Det er nemlig altså det der med, at hvis du giver fjenden noget at drikke, når han er tørstig, og noget at spise, når han er sulten, så samler du glødende kul på hans hoved. Ja. Hvad betyder det? Ja, hvad betyder det? Det har man sådan set diskuteret. Kan det betyde både, at man samler kullet fra hans hoved, eller at man lægger det på hans hoved? Hvis man kigger på kirkestolen, for det er helt tilbage til oldtiden, der har man diskuteret, hvad i verden er, der foregår her. Ja. Der har der været ligesom to forskellige, tolkningsbaner, ja, som kan have noget på sig begge to. Det er næsten det værste af det. Mm. Den ene er, at vi kender jo godt det her dårlig samvittighed, det at man sådan, det går og brænder ind i hovedet på en, fordi man har gjort noget galt. Tanken kunne være den, at når man handler godt mod en fjende, så giver du ham dårlig samvittighed og får ham til at komme til dig. Ja. Det er den ene mulighed. Ja. Den anden mulighed, som ligger lidt i forlængelse af, det er, at man ved, at der var nogle egypter på det her tidspunkt, der havde ritual om, at når de skulle udtrykke, at de var sorgfulde og ville omvende sig, ja, så gik de gennem et område med glødende kul på hovedet. Okay. Og der er nogen, der har overvejet, at Gavin og Paulus har kendt den tradition, og den, ja, har været kendt, men vi ved det ikke. Mm. Men det vil give relativt god mening her. Pointen er i hvert fald, at min handling skal få den anden til at gøre noget, tænker jeg. Ja. Og det kommer ligesom som en konklusion så til, ja, sidst i, ja, vers 21, ikke? Lad dig ikke overvinde af det onde, men overvind det onde med det gode. Og det er jo ellers så nemt at blive overvundet. Altså, ja, man først og det er jo hævnens vej, ikke, ja, også? Hvis man først bliver sur og vred, så, ja, får den hele armen, ikke? Ja. Og der siger han, der er en anden vej at gå. Ja. Der er en anden vej at gå, og det er mød ondskab med godhed. Ja. Og så må vi så se, hvad der kommer ud af det. Ja. Ja. Og dermed har han sådan set bundet en sløjfe på det her med lev hele jeres liv til Guds ære i jeres relationer på de her mange forskellige måder, som er blevet nævnt her i sidste del af, ja, kapitel 12. Med hovedoverskriften, gør det gode, afskyer det onde. Ja.